Hey, jeg vil gerne præsentere et bevis for det, der hedder, jeg vil kalde det for en sumfunktion f plus g mærke x0 er lige med f mærke x0 plus g mærke x0. Altså så vil jeg gerne finde sumfunktionens differentialkvotient i x0 er lige med differentialkvotienten til f i x0 og differentialkvotienten, altså plus differentialkvotienten til g i x0. Vi starter med en intro, der hedder, at hvis f og g er differentiabel i x0, er f plus g differentiabel i x0. Og dens differentialkvotient er f plus g mærke i x0 er lige med f mærke i x0 plus g mærke i x0. Vi har altså bare taget sumfunktionen og så bare taget de to forskellige funktioner og plusset hinanden med deres differentialkvotienter. Summen af f plus g betegner jeg som s, og det var sumfunktion. Forudsætningen er altså, at der er en grænseværdi, og derfor gælder de her to udtryk, som vi allerede kender, når vi skal finde hældningen af en tangent til en enkelt funktion. Nu vil vi gerne finde vores hældning til vores sumfunktion, og der gælder, så bruger vi tretrinsreglen til det. Vi kender jo allerede sekantens hældninger, så vi starter med at finde sekantens hældning til vores sumfunktion. Så vi skal starte med at finde delta y, og der plotter vi jo bare det ind, vi allerede kender, som det hedder s i x0 plus h minus s i x0. Og siden det er en sumfunktion, så vil jeg hellere have de to forskellige funktioner ind, så dem plotter vi ind der, hvor det er, der kun er en enkelt. Jeg har lavet dem med blå, så vi kan se, at der er funktionen f her, minus det resterende af funktion f, ligesom heroppe. Og det samme med det orange, bare med funktionen g. Så nu har vi så fundet vores delta y, og derfor går vi videre til trin 2, hvor vi gerne vil finde hældningen af sekanten. Hældningen af sekanten er jo lige med delta y over h, og delta y har vi allerede. Den står heroppe, og så sætter vi vores h ind. Den vil jeg gerne lave om til to forskellige brøker, og regnereglerne inden for brøkregneregler gælder også her. Alt passer sammen, nævnerne er det samme, og tællerne de passer ind, så hvis vi plusser de her to, vil det også blive til det her op. Så vil vi gerne gå ned til trin 3, hvor vi gerne vil finde tangentens hældning. Og tangentens hældning her, der har vi faktisk lov til at finde grænseværdien af sekantens hældning hver for sig. Og det gør vi så. Så finder grænseværdien af funktionen f her, og så plusser vi den med grænseværdien til den anden sekant hældning i funktionen g. Og det bliver jo så, kan vi se heroppe, på de to formler, der er her, at de bliver til f mærke x0 plus g mærke x0. Det er de to differentialskvotienter til de to funktioner. Det vil så sige, at siden det var differentialskvotienten til vores sumfunktion s i x0, har vi så her, det er jo så i lig med differentialskvotienten til funktionen f i x0 plus differentialskvotienten til g i x0. Og det er sådan, man beviser det. Yes.